Hej, det er Lone fra Grå Kunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stof & Sy præsentere jer for Premiere Plus Software Newsletter juni 2017. Denne måneds Inspired Icon er Endless Wizarden, som ligger her. Endless Wizarden ligger i både Premiere Plus Embroidery, Premiere Plus Extra og Premiere Plus Ultra. Den ligger også i Premiere Plus 2 Embroidery, Premiere Plus 2 Embroidery Extra og Premiere Plus 2 Ultra. Der er mange Premiere Plus her at prække tungen på. Funktionen ser fuldstændig lige sådan ud i det nye Premiere Plus 2. Der er bare kommet nogle flere wizarder herhen af i båndet, men selve Endless-funktionen er nøjagtig magen til. Når vi arbejder med et endless broderi, er det også godt at vide noget om det her ikon, der ligger herop, hoop-ikonet, eller change hoop-ikonet. Hvis jeg klikker på det, får I mulighed for at vælge maskine, vælge rammestørrelse, vælge hvilken retning jeres ramme skal ligge i, og I kan få lov til at lave jeres helt egen rammestørrelse. Der er ikke nogen mulighed for at ændre noget herop, så er det sandsynligvis fordi I har allerede lavet jeres egen rammestørrelse, og så kan man ikke gå ind og sætte en fast ramme på. Så skal I lige huske at fjerne ved hernede i Enter Hoop Size. Jeg har valgt en tilfældig ramme, som har en rimelig god størrelse, og jeg siger bare OK til det, jeg allerede har valgt. Nu skal vi have åbnet wizarden, og for at få lov til at åbne wizarden, så er vi nødt til at skal have et eller flere broderier markeret som et endløs broderi. Eller markeret for, at vi kan lave endløs broderier og for at kan åbne wizarden. Jeg har valgt en G-nøgle, og nu går jeg op og klikker på endless wizarden herop. Og så kommer der en hel række muligheder frem. Først vil jeg lige vise de to ikoner, der ligger herovre. Der er en grøn startmarker og en rød endmarker. Og hvis I kigger hernede, så er der grøn start og rød hernede. Det betyder, at broderiet vil starte her og vil slutte hen i den ende her. Og det er samtidig rart at vide, hvilken retning et broderi vil sy. Specielt når vi skal lave endless, fordi så skal der jo sættes noget mere i herover. Eller så vil det være herover det næste broderi bliver sat på. Og det er det, vi kan markere heroppe i den første rubrik. Det er, hvilken retning skal vores stof ind i maskinen på. Og lige nu står den left, altså stoffet, det kører ud mod venstre efterhånden, som vi broderer. Hvis jeg sætter right, så kan I se, så vender min start- og slut-ikoner sig om. Så nu vil mit stof køre ud imod højre, så vil den næste broderi blive sat på herover. Og det er altså ikke, hvilken retning broderierne vil blive sat på, det er hvilken retning stoffet ligesom vil blive broderet ud af maskinen på efterhånden, så man får sat flere og flere endless broderier efter hinanden. Der er også en mulighed for at køre dem op og ned. Lige nu der kører jeg stoffet op igennem maskinen, altså ud bag af maskinen. Og nu vælger jeg at køre stoffet imod mig selv, når jeg sidder ved maskinen. Altså jeg trækker stoffet nedad. Umiddelbart var left en ganske fin måde at vise det, jeg gerne vil vise her. Så har vi noget, der hedder endmarkers. Og endmarkers er de markeringer, der bliver lavet som det sidste i et broderi, der markerer, hvor skal vi bruge startmarkørerne fra det næste broderi. Det vil sige, der bliver lavet en endmarkering her, og den endmarkering skal matche med denne startmarkør, der ligger herhen i det næste broderi, jeg går ind og laver. Vi kan vælge at få sat hjørner på, og det er den valgmulighed, jeg som regel altid vælger.
fordi så hæfter tråden rimeligt okay herhenne, så kan jeg få klippet enderne over imellem hjørnerne, og så har jeg stadigvæk styr på min tråd. Hvis jeg nu er ude i noget, som er, hvor jeg helst ikke vil have ret mange huller i mit stof, så kan jeg vælge et single stitch, så får jeg kun sat et enkelt sting ned i hvert af punkterne. Jeg kan også få lavet en hel knude. Det vil jeg nok ikke vælge, fordi hvis jeg får lavet en hel knude, jamen så skal jeg også have pillet den her knude op bagefter. Men hvis man er ude i noget meget løst stof, hvor trådene har meget nemt ved at forsvinde, så kunne en knude være en mulighed. Line, der bliver der simpelthen broderet en linje her. Og igen, det vil jeg normalt ikke vælge at gøre, men der kan være situationer, hvor det vil være den bedste løsning. Så har vi mulighed for her, om hvilke positioner, der skal sættes markører for. Lige nu står den i begge markører. Jeg har også mulighed for at sætte i kun den ene, eller kun den anden, altså kun for oven eller for neden. Og det vil nok umiddelbart være, hvad I har præferencer til, hvor mange markeringspunkter I vil have. Jeg vil umiddelbart synes, at to markeringspunkter vil være det mest optimale, fordi så er jeg sikker på, at jeg kommer til at brodere i en lige linje, når jeg har begge punkterne. Så har jeg mulighed for hernede at sætte en afstand imellem mine broderier. Altså det her, det var jo min G-nøgle, og det her var egentlig mit startbroderi. Jeg tager lige trækker til side. I kan se, at det her, det var mit startbroderi. Og nu er der sat så mange broderier ind. Det kan jeg faktisk slette her. Så nu er der ikke nogen repeat i min ramme. Hvis jeg sætter repeat ind her, så får jeg så mange G-nøgler, der kan være i rammen. Hvis jeg så går ind og ændrer på gap her, og sætter til 2 mm, så går den ind og ændrer afstanden. Lige nu, før der kørte den helt op, der var der 0 mm imellem hver G-nøgle. Nu har jeg den til 2 mm. Hvis jeg sætter den til 25 mm, så kommer der endnu længere imellem, og I kan se, at nu er der ikke nær så mange G-nøgler, som der var før. I kan også se, at hvor mine punkter her fra start og slut, de før gik helt til kanten af min G-nøgle, nu er den så blevet afstand ind til min G-nøgle, og det er fordi programmet har valgt, eller har gjort det sådan, så at hvor jeg har 25 mm imellem min G-nøgler her, når jeg så sætter mit startpunkt i det nye broderi oven i mit slutpunkt fra mit gamle broderi, så vil der også blive 25 mm imellem de to G-nøgler, der kommer til at ligge her. Det har vores maskine simpelthen regnet ud for os. Hvis jeg trykker OK til den her, så er broderiet klar til at blive gemt og blive sendt til symaskinen, sådan så det kan blive broderet op. Hvis I prøver at se her, jeg vil lige vise, at den jeg har herhen, hvis I lige holder øje, så kan I se, at den her den lyser op. Det er min startmarkering. Og så har jeg en farve hernede i bunden, og den kan man slet ikke se. Så jeg lige afmarkere. Det kan jeg ikke. Så kan I heller ikke se det. Men så vil der simpelthen have lyst en farve op herhen i enden, og det vil være min slutmarkering. Og det er så de to punkter, der skal passe sammen i broderimaskinen. Eller ja, hvor man skal til at brodere. Det var nyhedsbrevet om Endless. Jeg glæder mig til at vende tilbage med det næste nyhedsbrev om ikke så lang tid. Rigtig god fornøjelse med jeres premiereprogram.